Her engang. Nu går vi ned på en skydebane. Og på en skydebane, der ligger våben, der ligger ammunition. Så snart vi har passeret vejen her, så er vi over i det, der hedder skydeterræn. Så alle de steder her ude, der skydes der. Så I må ikke, og jeg siger, I må ikke kravle op på voldene. Gå længere frem end det, jeg siger. I må ikke løbe herop, hvis I pludselig skal tisse. I må ikke fare rundt og lege, fordi jeg skal have styr på, hvor I er. For ellers er der nogle af jer, der kommer til skade. I kan høre, at de skyder lige hernede bagved. Og en skydebane, den er lavet sådan hernede, at den er 200 meter lang op fra den ende her, hvor den blå bil holder. Og så nede for enden kan I se, at der er en vold dernede. Og så er der volde på siderne. Og dernede, der skyder man. Og lige herude bagved, der er vandet. Så man skyder ud over vandet, hvis man rammer ved siden af. Og derfor må man det. Og jeg skal have dem tilbage alle sammen. Og I må ikke tage nogen af dem med hjem. Og I må ikke samle tomme hylstre op og putte i lommerne og tage med hjem. Er vi enige om, at det gør vi ikke? Ja. Også pigerne? Det er jeg er mest luren ved i Asparken. I stride af I. Drengene, det styrter. Nej, det er jer, der er. Han styrter. Godt, så lad os gå ned og kigge på det. Ja, det styrter. Lad os gøre det. Nej, jeg har skudt med eksplosiv. Men nej. Er det ikke en M16? Nej, det er det ikke. M95. Det tjekker du her. Ja, det er ikke krudt. Tjekker du heromme? Så er der knæv, ja. Den lille spids der. Det vil være i midten, og det er højt. Så. Det var jeg vil bruge. Lovskyld, du går. Det er sådan noget mod jorden. Det skal op og ligge helt op i skulderen. Deroppe skal det ligge. Så skal du løfte den der arm, ellers så slår det dig. Så skal du kigge igennem den der. Den er 5,62. Ja, det var godt set. Nej, bare her. Rolig. Vi kan ikke, det er meget tungt. Har I set de patroner, de skyder med? De ser sådan her ud. Ja, kom on. Han må sårene. Så kan den jo gå af. Hvis man lader gevær, kan man jo ikke legetøj. Det skal lære nu. Det hedder knælende skydetræning. Vi har to. Vi har en høj knælende, og vi har en knælende. Den høje knælende ser således ud. I har venstre knæ på dem, der er højrehåndet, så er det højre knæ. For venstrehåndet, der er det højre knæ. Har I fremme jernfoden, så hælen er lige under knæet, eller lige foran knæet. Den anden har I et bagved jer. Jeg vender lige, så I kan se. Således. Når I holder geværet, så er det inde i skulderen. Nu vil jeg godt pege på det, når man kan lægge. Helt op. Det her. Vinkel ret på. Ja, jeg bliver stadigvæk. Faktisk meget. Også for det. Gør sådan her. Du får vinkel ret på. Og så kommer op. Så har du meget mere skyr på kroppen. Der er sigteøvelserne. Du skal op. Jeg kører den her. Så kom herned alle sammen. Ja, altid. Jeg har været nede og reparere noget.
noget at flytte. Jeg går lidt frem og tilbage. I hvert fald for jer. Nej, ham der er chefen hernede, han sidder en skyde hernede. Og når vi er ude at lave hjemme, han er farlig. Okay, vi kan ikke se noget, hvis du gør det. Men snuden her der. Hallo? Så kan det godt være, at I skal holde jer lidt for ørerne. Jeg se, I har afprøvet det, og I er klar til at skyde. Bjarne? Så lige her de første skud, hold jer lige for ørerne. Så I lige ved, hvor højt skuddene kommer, så kan I se, at det Her må skydes! كان لبنان اسمه برجر اللي يجي يحط له Men det er så skud. Hvad vil jeg? Nå, det er bare. Det er ikke noget land. Det er et markørflag. Hvorfor er hendes blad? fan, hvad lige. Og hvis du rammer den 10, så klapper den. Vi kalder sådan nogle remser, altså nogle ting, man skal prøve at huske at gøre, hvis man kommer ud på nogen, der er kommet til skade. Så kommer tilbage lidt over i forbindinger og sådan noget, ikke? Hvad siger du? Når du stopper, så gør nakken sådan. Og der knækker man noget om i nakken. Det hedder et piskknæk. Også på mig. Hvis du flere nervetråd om i nakken, så kan det blive, du må ikke dreje dit hoved. Kig på mig. Lad være at dreje dit hoved. En gang i hovedet. Ja. Det er bare de fatter. Det her, det hedder en rode. Den holder vi lige. Vi holder retningen. Hvis vi alle sammen så stiller os, vi stiller ligesom jeg. Hvis vi alle sammen stiller her med sådan let spredte ben, med snuderne lidt fremad. Og så tager man sin bryst ligesom her. Og så skal man sådan set bare føre. Ja. Så står. Prøv igen. Lige fod. Du skal trykke på venstre. Hvad hedder det? Du må have fodballe. På venstre. Så tryk på den fodballe. Og så skubber man. Det er lidt svært på græs, det vil jeg godt med. Prøv at stå og vente lidt der. Så det du skal lægge det i, det er Microsoft, der er standard. Den hedder Media Player eller sådan noget. Media. Man trykker bare på brystbenet, så Ja. Altså mars. Deling. Mars. Venstre. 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 Bare følg mig. Venstre. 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 Venstre.